Rasmus Monnerup, desværre et nederlag på 2-0 på udebane til Fredericia i dag. Hvad var det, der gjorde forskellen i dag? Ja, lidt skarpheden, som jeg synes, vi manglede. Vi har to rigtig gode muligheder i første halvleg, som vi i de sidste par kampe, der har vi scoret på de chancer. Og så bliver det jo en anden fodboldkamp, ikke? Og jeg tror, der går en halv time før Fredericia har skudt mål. Og det er jo så, hvad det er. Men jeg synes egentlig, vi lukker fint ned for dem. Offensivt var det ikke godt nok, og det skal vi have forbedret. Men det er jo klart, at hvis jeg kommer bagud 1-0, så bliver det lidt op bak, og starter ind i anden halvleg sådan okay. Men generelt er det bare ikke godt nok. Og gå og se på spilleren derinde, skuffelsen var stor, og det skal den også være, fordi vi kan præstere bedre, end det vi gør i dag. Og du sagde til spillerne efter kampen, at skuffelsen skulle hurtigt vaskes væk, så vi kan komme videre til de sidste fire vigtige kampe. Hvad er det, der skal arbejdes videre med? Nå, men altså, det er jo, som jeg også sagde derinde, sidste gang vi tabte, der var det 5-0 op i Vendsyssel, ikke? Så har vi haft en rigtig, rigtig flot periode efter det. Og det er jo det handler om. Gode spillere, og generelt gode trupper, de er gode til at komme videre, når man har kvejet sig, så kommer man ovenpå igen. Og det er det, vi skal nu. Og jeg synes, reaktionen var rigtig flot sidste gang. Som sagt, den lange periode med gode resultater, og nu har vi fire kampe, og de er hammerne vigtige, fordi vi skal ligge op, hvor det er sjovt, når vi går på vinterpause, og det kræver, at vi går ud og leverer de sidste fire kampe og får vasket den her skuffelse af os lynhurtigt, ikke? Og så har vi en kamp på hjemmebane, hvor vi plejer at være rigtig stærke mod HB Køge, og det må gerne gå ud over dem, at vi ikke har vundet i dag. Og et grimt uheld til Mikkel Nøhr her i starten af anden halvleg. Er det noget, der ligesom skaber en del kaos i resten af kampen? Nej, jeg synes lige minutterne lige efter. Altså folk var lidt chokeret og rystet over det, ikke? Fordi det var ikke rart at se. Og stemningen blev også lidt ond derefter, ikke? Der var nogle af vores spillere, der synes, at det var lidt bevidst, det som deres anfører gjorde. Men altså, det er jo en duel, kan man sige, og så falder Mikkel uheldigt ned, ikke? Og desværre var det rigtig grimt, og det sætter jo lidt. Altså, vi kommer faktisk rigtig godt ud til anden halvleg, og det der pres, vi får lagt, det, og den energi, vi kommer med, den bliver lidt pustet ud af os lige de 5 minutter efter. Men så synes jeg faktisk, vi kommer ok op på hesten igen, og så scorer de jo et mål, hvor vi satte sig lidt, ikke? Og så er det jo slut.